grød med fløde. Rød grød med fløde? Nej, rød grød med fløde. Rød grød med fløde? Rød grød med fløde for helvede! Christian. Velkommen til endnu en dansk video fra RNC. Hold da kæft, Christian, fik du taget dig sammen til at lave endnu en dansk video? Du kan sgu da bare lære at snakke engelsk, Carl Smart. Du er sikkert en af de der bondejyder. Jeg kan sgu ikke lige hætte ud alt det engelsk der, det er bare noget kog, hva'? England er også bare et land fyldt med fede folk, der strider med fingrene, mens de drikker bøssedag. Hey, jeg ved ikke om du vidste det her om englænder, men når vi tager vores strømper på, så har vi en tendens til at brække vores tæer. Så hvis det ikke var fordi jeg havde en forstuvet tå, ikke, så havde jeg losset dig lige bollerne nu. Det jeg faktisk vil tage hånd om i dag, inden jeg blev afbrudt, er det danske sprog. Det bliver kaldt for kartoffelsproget, fordi vi åbenbart lyder som nogle spastiskere, der har kæften fyldt af kartoffel. Men det kan sgu da være noget om. Altså, hvem kan ikke lide pomfritter og chips til Disney-show? Det er sgu da lavet af kartofler. Og det er jo også bare fedt, man kan sidde og hygge sig med familien, når man ser Disney-show. Det er også noget, vi kan være stolte af, at vi har vores hygge. Vi danskere kan ikke rigtig beskrive, hvad hygge er for andre, fordi vi kan bare godt lide at hygge. Lad os lige se, hvad den danske befolkning synes om det danske sprog. Det danske sprog er ligesom en sønderjysk bajpølse. Det er noget fucking lort melder mig ud af Danmark. It's Danish, what else can I say? Det kunne godt trænge til lidt ekstra gong. That's funny as a cup of tea. Det er fandme hårdt. Det er som en bitch, der laver pandekager. Det bliver aldrig flat. Det var alt, jeg ville snakke om denne gang. Jeg håber, I kan lide det nye koncept, hvor jeg snakker om diverse emner og får jeres holdninger og meninger med ind i det. Hvis I vil have mere af det her, så må I meget gerne give videoen et like. Og så må I meget gerne også efterlade en kommentar om, hvad vi kan snakke om næste gang. Men tusind tak for denne gang i hvert fald. Jeg vil ud og have noget te nu, for jeg vil blive tør i halsen. Hej hej.